Men du har kaffe, Stine. Hun kommer der, så. Jamen, hun er en ualmindelig dygtig og sød og meget nervefast okapi. Og vi skulle ikke flytte hende mere end godt 150 meter. Og derfor så er det med at skulle læse hende op i en trailer og læse hende af en trailer for at køre hende 50 meter ud sammenhængende. Så derfor så fik hun lidt at slappe af på, og så guidede vi hende stille og roligt over. Hun tror rigtig meget på sin dyrepasser, så Charlie gik ved siden af og sagde, at alt er godt. Og så gik hun lige så fint herover, og det var jo dejligt at se. Og så når hun kommer ud, så har hun jo pludselig nogle andre ting at kigge på. Og så lader vi hende kigge på det. Så lader vi hende snuse til lidt træer og gå lidt rundt og opleve, hvad det er. Sådan så at vi ikke jager med hende, men hun går i sit eget tempo, og så gik det jo så fint. Det vi så gør, det er, at vi laver ligesom en lille tunnel til hende med noget byggepladshegn og lidt bolsjebånd, sådan så at hun ligesom føler, at der er et område, hun kan gå stille og roligt i. Det kan man gøre med dyr, som man kan tro på, at vil gå fint og rundt, men det kan man ikke med ret mange. Men okapier, som har den her helt fantastiske psyke, har vi gjort det før. Og inden vi gik i gang, vurderede vi også, at hun var tilpas meget sederet og var lidt ligeglad med, hvad der skete rundt om hende. Fuck, hvor er I gode. Prøv lige at se her. Jamen, jeg står også med. Det er ikke, fordi det er koldt. Det er fandme, fordi I er så gode.